Er det en fugl? Nej, det er Emil Stabil. Er det et fly? Nej, det er Emil Stabil. Det er Emil Stabil. Det er Emil Stabil. Jeg kan ikke komme ned, om jeg så vil. Er det en fugl? Nej, det er Emil Stabil. Er det et fly? Nej, det er Emil Stabil. Det er Emil Stabil. Det er Emil Stabil. Jeg kan ikke komme ned, om jeg så vil. MDMA i min vodka mixer, det er ligesom en kemiker. Jeg er kongen af køkken. Gordon Ramsay kom forbi i går, han vil lave mine tricks. Så kongen gav ham 5 svin og en dipper for at kende sin plads. Jeg kan ikke komme ned, nej det er for sent. Jeg svæver højere end en satellit. Sputnik 1. Jeg tog en morfinpille, kan ikke mærke min ben. 99 problemer, men det er ikke min ring. Er det en fugl?